Fængselsstraf. Fængselsstraffe bliver givet forskelligt eftersom hvilke situationer den idømte er havnet i. Men hvorfor bruger man fængselsstraf? Hvor udbredt er det, og er der andre alternativer til det, der er bedre? I gamle dage mente man, at straffe skulle være noget hårdere, men siden da har menneskeheden udviklet sig og fundet en ny måde at straffe på, som for det meste er fængselsstraf. Man bruger blandt andet fængselsstraf for at forhindre forbryderne i at lave flere forbrydelser og for at gøre så offeret og dens bekendte føler sig mere trygge. Men det koster desværre mange penge for regeringen i Danmark, at folk skal i fængsel. Det koster omkring 400.000 om året at have en fange. Regeringen bliver faktisk også nødt til at betale erstatningspenge til offeret, da det er sjældent, at forbryderen har råd eller vil. Det kostede faktisk regeringen i Danmark i 2010 145 millioner kroner at betale erstatningspenge til ofrene. I nogle særlige tilfælde blev regeringen også nødt til at betale penge til selve forbryderen, hvis personen blev behandlet dårligt, det vil sige, at personen for eksempel blev slået. Der er selvfølgelig også ansatte i fængslet, som skal betales. Der er cirka i alt 720 ansatte i alle Københavns fængsler, hvoraf 550 er betjente, 20 sygeplejere og 6 læger. Det koster ca. 2,9 milliarder om året for alle ansatte i Danmarks fængsler. Danmark har heldigvis ikke særlig mange i fængsel i forhold til andre lande. Danmark har ca. 63 forbrydere per 100.000 indbyggere, hvor i USA har 756 per 100.000 indbyggere. Alternativer. Som I ved, får man taget sin frihed, når man har brudt loven, og man kommer i fængsel. Men der findes faktisk også alternativer. Det er ikke særlig udbredt, men man kan fx få samfundstjeneste som straf i stedet for, hvis man ikke har gjort noget særligt slemt. Man kan komme i samfundstjeneste mange steder, som for eksempel biblioteker, børnehaver, militæret og meget mere. Kriminalforsorgen bedømmer dog først, om man er egnet til det. Der findes dog også dødsstraf og fodlænke som alternativ. Dødsstraf er en straf, hvor man bliver henrettet og dræbt. Dødsstraf er dog kun til alvorlige sager, som for eksempel hvis man dræber en masse mennesker, men det er meget forskelligt fra land til land. Fodlænke er noget man ansøger om. Fodlænke er en smart ting i som samfundstjeneste, fordi man stadig kan passe sin uddannelse eller sit arbejde, og man kan stadig være sammen med sin familie. Igen er det kun kriminalforsorgen, som kan afgøre, om du kan få det. Som sagt er det meget forskelligt fra land til land, hvornår man får dødsstraf. I Danmark har man det slet ikke, og i de fleste andre europæiske lande er det heller ikke. De fleste lande, som endelig har det, bruger kun dødsstraf til mord og mod folk, der har begået landsforræderi. Men i Kina for eksempel kan man blive dømt til døden for økonomisk og narkotisk kriminalitet, og i Iran for homoseksualitet. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in the Speedo.